Forestil dig at være syg langt fra hjælp, midt ude på havet. Skibsfart er et af de mest risikofyldte erhverv, og al behandling foregår uden en læge til stede. Den, der står for den medicinske behandling ombord, har ofte kun et 2-ugers kursus. Det er hele deres grundlag for at håndtere sygdom og akutte skader. Hvordan kan man med solid træning trygt vurdere alvorlig sygdom? Især når sprogbarriere og stress gør det endnu sværere. Et opkald til en redningshelikopter koster over 1 million kroner, og det sker oftere end man tror. Hej, jeg hedder Peter, og jeg er læge med 15 års erfaring. Hej, jeg hedder Adrian, og jeg er ingeniør bag Marina. Marina, det er vores AI-assistance til søfarende, som er akut syg. Marina fjerner den menneskelige fejl, når det gælder sygdom. Marina, brænder lærer. Adrian, er du klar til at vise, hvordan Marina fungerer? Sådan, værsgo. Og det er hvordan Marina fungerer. Hej Marina, kan du høre mig? Det er Peter. Hej Peter, og hvordan kan jeg hjælpe dig i dag? Jeg har nogle voldsomme mavesmerter. Hvad er dit køn og din fødselsdato? Jeg er en mand, og jeg er 40 år gammel. Har du tidligere haft lignende smerter? Hej Marina, kunne du generere rapporten nu for mig? Tak. Din medicinske rapport bliver nu genereret og vil være klar om et øjeblik. Your medical report is ready. Thank you. Was ist das Hauptproblem oder Symptom der Patientin? So, jetzt fangen wir an. Jetzt drückst du auf den Knopf und sagst, meine Schwester hat Bauchschmerzen. Und dann? Meine Schwester hat Bauchschmerzen. Wann haben die Bauchschmerzen begonnen? Gestern. Sind die Bauchschmerzen plötzlich oder allmählich aufgetreten? Plötzlich. Wo genau im Bauch hat sie die Schmerzen? In der Mitte. Marina Health Danmark.